Ja, Mingo, vi står dagen derpå efter Ringkøbenkampen, og vi er allerede i gang med forberedelserne til her på onsdag, hvor vi skal en gang til Hvidovre. Hvidovre, som ligger nummer 1 i puljen. Hvad venter der os derovre? Jamen, der er jo ingen tvivl om, der venter os en rigtig stor og svær opgave. Altså, Hvidovre har været det suveræne tophold hele vejen igennem, hele fra efteråret af og også hen over den her forårssæson, og ligger fuldt fortjent på den der suveræne førsteplads. Og nu kikser de jo lidt i søndags i Kjellerup, så derfor så er der nok lagt i kakloven til, at de kan måske gøre det tingene færdigt på onsdag i forhold til oprykningen, og derfor så vil der sikkert være fester og mange tilskuere, så det skal vi over for puder. I første kamp, der møder vi Hvidovre her i Middelfart, og vi får også en sejr, en af de få, som de har tabt i den her sæson. Hvad skal vi tage med fra den kamp? Jamen, der er jo ingen tvivl om, at Hvidovre spiller som Hvidovre spiller, og der har vi fået rigtig godt time vores måde at angribe den kamp på, og det var en fuldt fortjent sejr, og derfor så skal vi også se, om vi kan bringe nogle af de samme ting i spil, når vi skal spille over på deres bane, men der er jo nok heller ingen tvivl om, at Hvidovre, som alle andre hold, eller i hvert fald de fleste hold, er der jo lidt forskel på, om man spiller ude hjemme, og i kvæg det der med, at de kan gøre tingene færdige på onsdag, så tror jeg, at det kan blive en lidt anderledes kamp. Men det er jo også det, der er spændende. Altså, det er et gammelt traditionsstadion, vi skal overspille på, og det bliver en stor oplevelse for spillerne at holde og være en del af den kamp, hvor jeg også forventer mange tilskuere. Der skal vi være klar fra start. Der er ikke noget med, at vi kan springe over, hvor gæld er lavest. Det er også et hold, som har en del profiler. Hvad er det, vi skal løje med der? Ja, der er jo ingen tvivl om, at de har jo nogle spillere, som har spillet på højt niveau, og også har noget erfaring og klogskab i forhold til at spille de her kampe, og det har de også vist gennem hele sæsonen. Det handler om for os, det er at gøre det på den måde, som vi aftaler, fordi der har vi, og som vi gjorde langt hen ad vejen sidst, fordi der har vi rigtig godt styr på Hvidovre, og det skal vi se, om vi kan få igen, og så kan vi ikke bare nøjes med at kigge efter én profil, fordi der er flere af dem, så det er en samlet pakke, vi skal have løst, og det må vi forberede os på til onsdag aften. Tak for det, Anne.